Hej, så Jelena. Mega fedt, at du havde lyst til at hoppe på det her kald sammen med mig, for ligesom at snakke lidt omkring din rejse, siden at du blev en del af mit forløb. For en god ordens skyld, vil du ikke lige starte med at fortælle lidt om, hvem er Jelena? Jo, jamen jeg hedder Jelena, og jeg er 30 år gammel, og jeg bor i en lille by, der hedder Næstved, sammen med min kæreste og vores datter på 2 år. Mm. Dejligt. Hvad må jeg spørge? Du har en virksomhed. Må jeg ikke lige høre, hvad laver du i den virksomhed? Jo, det må du gerne. Jamen, jeg hjælper coaches med at vækste deres forretninger gennem en organisk strategi. Ja, og det kan være alle mulige former for coaches. Okay, mega fedt. Er det sådan, laver du både sådan, laver du deres sociale medier, altså posts og sådan noget, eller hvad er det sådan direkte, du tager dig af ved dem? Ja, altså jeg både hjælper dem med, hvad de skal poste, og med hensyn til, hvad der ligesom er smartest at gøre i forhold til at interagere med sine kunder. Og så hjælper jeg dem også med hensyn til deres indbakker og whatever der nu kan være af administrative opgaver, som ligesom kan give dem tid til at lave de her reels og hvad det nu er, ikke? De ellers laver. Ja, Ja, lige præcis. Giv dem tid til at lave det, som de faktisk er det gode er til. gode til, yes. Ej, mega fedt, Jelena. Øhm, må jeg ikke lige høre en gang, for lige at starte sådan fra starten af, skulle jeg til at sige. Hvor længe siden er det efterhånden, at du kom på mit forløb? Kan du huske det? Ja, det kan jeg godt. Det var i starten af januar i år. Det var i starten af januar. Okay, og nu har Mm. vi maj, så det er lige godt været 5 måneder siden eller sådan noget. Jeg synes Mm. personligt, at din udvikling har været sådan ret vild at følge med på sidelinjen af i hvert fald. Ja, det var også derfor, jeg helt vildt godt kunne tænke mig, at vi tog den her snak. Jelena, hvordan så dit liv ud, har jeg lyst til at sige, ud, inden du kom på forløbet? Lad os sige slutningen af sidste år. Hvordan så din hverdag ud og sådan nogle forskellige ting? Ja, den så i hvert fald meget anderledes ud. Jeg havde i hvert fald ikke samme rådighed over min tid, kan man sige. Jeg læste en bachelor på det tidspunkt og havde et arbejde ved siden af på et pædagogisk bosted. Øhm, så der var jeg jo ligesom lidt mere låst, og jeg havde jo selvfølgelig ikke, altså hvis ikke jeg kom på arbejde, så havde jeg jo heller ikke nogen indtjening, og det der ligesom også var meget med det, det var, når jeg så tog på ferie eksempelvis, så kunne jeg jo ikke tjene penge imens. Så det var jo lidt begrænset i forhold til, at når jeg så kom hjem, så havde jeg ikke tjent penge de uger, jeg havde været afsted. Ja, det krævede jo, at jeg havde en god slat i forvejen for ligesom at kunne tage sted. Så det var lidt begrænset, og selvfølgelig så var der jo morgener, hvor jeg skulle op og møde 7:00 om morgenen. Og med et lille barn, så betyder det altså, at man skal stå meget, meget tidligt op. Ja, så jeg har jo langt mere frihed nu, kan man sige. Ja, mega, mega fedt. Hmm. Øhm, hvad var det, der gjorde, altså, fordi at langt hen ad vejen, så det er jo en mølle, som rigtig mange mennesker kører i, den her lidt Mm. sådan, du ved, det er det samme om og om igen, og så hvis du skal på ferie, så skal du spare op til det, og så du har været på ferie, så har du brugt alle pengene, så skal du hjem og tjene penge. Altså, vi Mm. kender det alle sammen, den her lidt hamsterhjulsmølle. Jelena, hvad var det, der gjorde, at du tænkte, okay, men nu skal det være nok, jeg bliver nødt til at gøre noget. Altså, at der skal ske et eller andet. Egentlig var det primært fordi, at min datter derhen over vinteren var meget syg, og det bliver de jo ofte med vuggestueopstart og alt det her. Og jeg ligesom var nødt til at sygemelde mig, fordi hun jo bare hele tiden var syg, og det var mega frustrerende, fordi så tjente jeg ikke nogen penge heller, og jeg blev mega stresset over, og jeg havde også dårlig samvittighed over at skulle melde mig så meget syg. Men jeg havde også dårlig samvittighed over for min datter, ved at skulle sende hende afsted, når hun egentlig ikke var frisk, og hun bare havde brug for at være hjemme. Så jeg gik rigtig meget at tænke over, okay, hvordan løser jeg det her? Hvordan får jeg mere tid til min datter, og til reelt set at være der, når hun har brug for, at jeg er der? Og hvordan får vi mere altså frihed generelt, også til at rejse. Vi har meget familie i udlandet, som vi rigtig gerne vil besøge i længere perioder og sådan noget. Og jeg var bare lidt begrænset på det. Så min hjerne kørte bare på højtryk på, hvordan jeg ligesom kunne løse det her. Og Ja. så faldt jeg over dig. Ha, mega Ja. fedt. Det var sådan ligesom næste step i processen. Jelena, sådan, det er jo ikke nogen hemmelighed, der findes jo flere forskellige forløb, man kan tage derude, og sikkert også sindssygt mange rigtig gode. Hvad var det, der gjorde, at
du valgte at komme på lige præcis mit forløb, versus måske nogle af de andre muligheder, der var? Ja, det var der faktisk en helt særlig grund til. Det var, for det første, så kunne jeg godt lide din fremtoning som person. Det var sådan den ene ting, men det tiltalte mig også rigtig meget, at det var for kvinder. Fordi den her verden bare er rigtig meget mandsdomineret, ikke? Og jeg var også sådan, skal jeg starte op et sted, hvor det hovedsageligt er mænd? Ja, det vil jeg jo godt kunne, men det er jo ikke nogen hemmelighed, at kvinder jo tænker anderledes, og der er nogle ting, vi ligesom altså skal lige varmes op til på en anden måde. Altså, og især det her med alt det her tekniske, ikke at være bange for at stille en masse dumme spørgsmål, ikke? Fordi at mænd jo bare generelt er mega hurtige til ligesom at indlære sådan nogle ting. Så det var også hele fællesskabet generelt med, at jeg kunne møde nogle kvinder, jeg potentielt set kunne spejle mig selv i, og måske få nogle venskaber med nogen på længere sigt, og jeg har også mødtes med nogen inden fra forløbet fysisk. Det var også rigtig meget det, at have nogen også sådan at dele det med. Og der synes jeg generelt bare, at der selvfølgelig er stor forskel på, om jeg vil være et sted, hvor det var 80% mænd, eller det er et kvinde sådan fællesskab. Ja, så det tiltaler Okay, mig mega meget. fedt. Jeg skulle lige til at sige, det er jo det svar, jeg lidt hører igen og igen, og det er bare, du har helt ret i, det er bare noget helt specielt, når det ligesom kun er kvinder, og Ja. du har helt ret i, vi tænker bare på mænd og kvinder er jo ikke en sådan helt biologisk, så det der med, at vi netop kan samles om, der kom lige noget effekt på der, wow, fancy, Ja. det er skide godt sådan fredag morgen her, ja, Og vi er i gang. men det der med, at vi kan ligesom, det der med, at man kan spejle sig i hinanden, det betyder bare så sindssygt meget. Og nu stillede hun lige det der spørgsmål. Det kunne jeg faktisk også godt bruge svar på. Man tænker næsten lidt sådan ens. Det er mega fedt at høre. Jelena, kan du huske sådan, og det er et meget specifikt spørgsmål det her, kan du huske sådan præcis, hvilken video eller mail eller annonce, der gjorde, at du gik ind og bookede kald med en time? Ja, det kan jeg faktisk godt. Det var den der på gymnasiet, tjente jeg flere penge i min lærer. Den så jeg første gang, og så var jeg sådan, ja, det er fint. Og så blev den bare ved med at poppe op, og lige præcis på det tidspunkt gik jeg jo med alle de her tanker. Altså, hvad fanden skal jeg egentlig med mit liv? Og jeg kunne se rigtig mange af mine veninder strugglede med rigtig meget det samme, og havde nul energi, altså sådan i deres hverdag, efter arbejde og barn og alt det her, hvor jeg var sådan, det skal fandme være løgn. Og så kom den video der igen og igen og igen. Og så tænkte jeg, hvem fanden er hun? Ja, der må være noget om det. Ja, præcis. Og så bookede jeg det her kald og tænkte, ved du hvad, jeg kan lige så godt høre, hvad det er for noget. Ja, mega fedt. Okay, jamen man kan sige, det var slet ikke en så dårlig beslutning igen. Nej, hvor fedt, Jelena. Sjovt, at du kan huske lige præcis, hvilken, det kan jeg. hvilken video det var. Og den er sjovt. Meget, meget, meget ofte op. Jamen, skide godt mission complete, skulle jeg til at sige. Ja, det er lige præcis det, der var meningen. Hvor fedt, Jelena. Må jeg ikke lige høre sådan helt, nu i processen, så var du ligesom blevet en del af forløbet. Og du begyndte lige så stille og sådan nogle ting. Hvad var det, altså, fordi nu er der alligevel gået nogle måneder, hvor du har været på forløbet, og det har været en total, altså en stor udviklingsproces. Det ved jeg, det her med at skulle lære så mange nye ting og sådan noget. Ja. Hvad var det ved forløbet, der ligesom hjalp dig? Og hvad var det, der ligesom kunne hjælpe dig ud af den situation, du sad i inden? Jamen, altså først og fremmest, så kendte jeg overhovedet ikke til den her verden. Lad mig sige det sådan, jeg vidste ikke engang, at det her, det var en mulighed. Så helt til at starte med, der var det jo at åbne mine øjne op for hele den her verden, og hvordan det fungerer, og da jeg kom ind, så tænkte jeg, det var et stort rod i mit hoved. For det første var jeg sådan, det kan man jo ikke. Altså det tænkte jeg jo, hvordan skulle det kunne lade sig gøre? Jeg kunne slet ikke se, hvordan jeg skulle få det her op at stå, på nogen måde. Og da jeg så begyndte at gå i gang med alle de her praktiske ting, og lave CVR-nummer og domæne og dit og dat, og jeg stødte på alle de der tekniske udfordringer, som bare irriterer mig helt vildt, så tænkte jeg, det her, det kan jeg slet ikke finde ud af. Men jeg blev bare ved og tænkte, hvis der er andre, der kan,
så kan jeg også. Altså, og så var det jo faktisk slet ikke så svært. Når jeg så søgte hjælp, og jeg skrev rigtig meget både til dig og til Mathilde, og googlede nogle ting, og ringede til de forskellige ting, jeg ligesom ikke kunne få til at fungere, og så lige så kunne jeg se ideen i det. Altså jeg kunne se for mig, hvordan det ligesom kunne blive lige pludselig. Altså det sådan åbnede mine øjne op for hele den verden der. Ja. Fedt. Jeg tror, lige præcis det, du siger der, det tror jeg, der er mange, også inde i forløbet, der kan ligesom genkende det der med, shit, så virker det overvældende til at starte med, og så sådan trin for trin, jamen så, du ved, så giver det lige pludselig mere og mere mening, og det går op for en, okay, det kan faktisk godt lade sig gøre det her. Ja. Ved du, altså kan du huske, hvornår, cirka fra du kom ind, til at det virkelig gik op for dig, sådan, okay, jeg tror faktisk godt, det kan lade sig gøre det her. Ja, men det tog jo faktisk alligevel 2 måneders tid, tror jeg, hvor jeg fik sat det hele op og sådan noget. Jeg kom til de her coachings, og der kunne jeg jo godt se, okay, det kan nok godt lade sig gøre, men jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre for mig, faktisk, hvis du forstår. Om jeg kan finde ud af det. Og så tror jeg alligevel, efter jeg havde fået sat det hele op, og det begyndte at rulle, jeg havde skrevet ind på nogle forskellige Facebook-grupper, for eksempel med hjælp til at lave hjemmeside, hjælp til de her ting, som jeg synes var mega overvældende at skulle sidde og lave, fordi jeg havde nul forstand på det. Og der faktisk var en masse mennesker, der tilbød deres hjælp gratis. Og der også var en masse, der skrev med en masse gode råd og sådan noget. Der tror jeg, jeg var sådan, okay, altså, det kan sgu godt lade sig gøre. Man skal bare række hånden ud og ligesom bede om hjælpen og søge om hjælpen. Duk op til de her coachinger. Stil de spørgsmål, man går med, i stedet for sådan at tænke, ej, det er dumt at spørge om, fordi det burde jeg vide. For nej, det burde man jo ikke vide, fordi rigtig mange af os ved jo ingenting om den her branche. Ikke? Så ja, jeg blev egentlig bare ved og ved, og tænkte, hvis det kan lade sig gøre for andre, så kan det vel også lade sig gøre for mig. Ja, total rigtig indstilling. Hvor er det fedt, og man kan sige, kæft, hvor har det bare brød på det. Nej, hvad hedder det? Givet på det? Brød på det? Givet på det, ja. Det har givet på det skide godt. Både frugt hedder det vist også. Ja, både frugt, hvis man skal sige det på den anden. Det du lige blandede sammen. Ja, det var din mix. Ej, hvad hedder det? Men det er så fedt at høre, Jelena, og jeg tror, det inspirerer helt vildt mange, det her, du siger med sådan, at kæft, det var overvældende, men jeg blev bare ved og ved og ved. Og så gav det sgu mening på et eller andet tidspunkt. Og det er lige præcis sådan, det er. At det er virkelig bare sådan en proces og små skridt ad gangen, og så skal det nok give mening det hele på et tidspunkt. Hvordan sådan helt, det var lidt mere sådan logisk, okay, hvordan fungerede det i praksis? Hvordan helt følelsesmæssigt, hvordan har det været at være på den her rejse, siden du kom ind? Altså sådan, hvad har du været igennem for en rollercoaster? Jeg synes faktisk, det har været lidt hårdt til at starte med. Og det stadig kan være det, men det er mest fordi, at jeg rigtig meget har den der med, yes, det er mega fedt, og lige om lidt, jeg har jo sat mig nogle mål, så kan jeg godt få den der, lige om lidt har jeg nået mit mål, og så dagen efter kan jeg være sådan, fuck, så gik det der ikke lige i hus, eller det der blev ikke lige, som jeg havde forestillet mig, og tænker, pis, og så dagen efter, så op igen, ikke? Hvor det sådan har svinget rigtig meget, og det har også været for mig, sådan fordi, at jeg er en person, der godt kan være rimelig perfektionistisk med det, jeg laver, så kan jeg godt få den der stress ind i mig selv, sådan, kom nu i gang, altså, få det nu gjort, du kan godt, altså sådan, hvor jeg presser mig selv rigtig meget, ikke? Og det synes jeg har været, det synes jeg faktisk har været hårdt proces sådan, og få det hele sådan op at stå og fungere og sådan nogle ting, men nu synes jeg, at altså, det helt klart har været det arbejde værd, og det mentale sådan, kapacitet, kan man sige, jeg ligesom har brugt på det værd. Så nu er det jo en del nemmere, når man kommer i gang. Altså, og som jeg også sagde til mig selv, alt er jo hårdt, når man starter på noget, du ikke kan finde ud af. Og jeg brugte meget det der med at relatere til, fordi jeg kunne lige så godt have sagt, fuck, det orker jeg ikke det her. Fordi, altså, men man kommer ikke sovende til det, vil jeg sige. Det gør man ikke. Man skal også overskride nogle grænser, og man skal gøre nogle ting, som man sådan tænker, det har jeg ikke super meget lyst til, men det er jo en del af det. Og der prøvede jeg sådan at sige til mig selv, okay, jeg har rigtig mange gange stået i andre situationer, hvor jeg tænkte, det her det er mega hårdt, og det her kan jeg slet ikke finde ud af. Hvor jeg faktisk er blevet mega god til de ting, fordi jeg bare er blevet ved og ved med at gøre det. Og der tænker jeg sådan, altså hvis jeg kunne det, så kan jeg fandme også det her. Ja. Og ja, altså lige nu står jeg et sted, hvor jeg er sindssygt glad for, at jeg gjorde det.
Og jeg tror også bare, det går op for mig, at ja, der vil jo være perioder i hver arbejdsliv, eller hver liv generelt, hvor tingene er lidt hårdere. Men så løsner det jo også op på et tidspunkt, ikke? Lige præcis. Så ja, det har ikke været altså, så mega hårdt, at det slet ikke, at det slet ikke, jeg følte, det slet ikke kunne blive til noget, kan man sige. Men det har da krævet lidt af mig. Altså, det har det. Helt sikkert. Helt sikkert. Jamen, det er så, jeg synes, jeg er helt vild med sådan, hvor, jeg har lyst til at sige, hvor reelt du er. Altså, fordi det er helt rigtigt, hvad du siger. Man kommer ikke sovende til det. Og hvis Nej, man skal kunne leve et liv med den frihed, som du også står over for at kunne nu, jamen, det er det bare ikke alle, der kan. Og det er fordi, nej. det er ikke alle, der er villige til ligesom at lægge det i det, som det kræver. Så det er bare så sandt, det du sidder og siger. Det Hvis du bliver kigger på din udvikling, Jelena, sådan, jeg har lyst til at sige, er du ikke stolt af dig selv? Fordi fuck, der er sket meget på kort tid. Jo, det er jeg faktisk. Og det er faktisk det, jeg synes er det fedeste ved det hele. Det er det der med, at jeg for ganske kort tid siden stod over for noget, hvor jeg tænkte, okay, kan jeg overhovedet finde ud af det her? Og lige pludselig så kort tid efter, altså står et sted, hvor jeg tænker, okay, det kunne jeg faktisk godt, og det går faktisk godt for mig. Altså, og jeg synes faktisk også, jeg er god til det. Altså, hvor jeg, da jeg startede, var sådan, de tror ikke, at jeg kan komme over det bjerg, men det kunne jeg. Og det synes jeg faktisk er noget af det, som er det allerfedeste. Der, hvor stolt jeg er af mig selv. Jeg kan huske den første samtale, jeg skulle have med en potentiel kunde. Der var jeg vitterligt så nervøs, at jeg ringede til min kæreste og var sådan, jeg ved slet ikke, om jeg kan det her. Måske skulle jeg bare sige til hende, at det bliver ikke i dag. Øh, sådan havde jeg det virkelig. Og så på den anden side var jeg sådan, fordi det var alligevel en, der havde sin egen virksomhed, og havde haft det i længere tid, og jeg var bange for at få en masse spørgsmål, jeg ikke kunne svare på, og så sad jeg der, og havde ingen erfaring med noget. Så tog jeg min løbesko på, og så var jeg sådan, nu løber jeg lige det værste nervøsitet af, sådan så at jeg kan være helt rolig i den samtale. Og det gjorde jeg med rystende ben, og det var faktisk også lige før, jeg havde knippet en lille tåre af ren nervøsitet. Men jeg tog den her samtale, og jeg er faktisk mega overrasket over, hvor rolig jeg var, og hvor professionel jeg selv synes, jeg virkede, og jeg fik det her i hus, og hun roste mig helt vildt. Og så da jeg lukkede den skærm, så var jeg bare sådan, hold da kæft. Jeg er bare for sej. Ja, Og det var den vildeste følelse, som jeg faktisk levede højt på i mange dage. ja. Jeg tog ud og løb en tur igen bagefter. Bare fordi jeg Så er havde man bare fået high on ræst ud og var så energy. glad. Ja, Ej, præcis. hvor fedt. Ja. Ej, der er ikke noget, der slår sådan følelsen af, når man lukker sin første kunde. Jelena, bare sådan for at få lidt kontekst. Kan du huske, hvornår du lukkede din første kunde? Ja, altså jeg brugte 2 måneder på at få styr på alt det praktiske. På at Mm. tale meget med Mathilde til de her coachinger om, hvordan jeg gjorde dit og dat, få sat det hele op og sådan noget. Jeg havde jo også der studie og forskellige ting ved siden af. Så det brugte jeg tiden på der. Og så efter de der 2 måneder, så begyndte jeg ligesom sådan at række ud. Så følte jeg mig klar til det. Og jeg havde ja, styr på sådan baseline og sådan noget. Og så begyndte jeg at række ud, og så gik det faktisk rimelig hurtigt efter de 2 måneder. Ja, Okay, mega, så mega fedt. ja. Så du lukkede sådan noget, din første kunde efter, Ja, to hvad? måneder vil jeg sige. Ja, 2 måneder? måneder. Okay, Ja. stærkt. Og hvordan har du tal på, hvor mange cirka kunder du sidder med? Ja, nu skal jeg lige tænke mig om. Ja, Øh, jamen lige nu har jeg 6 og en syvende, jeg er ved at få startet op. okay. Og det er jo også lidt sygt, når man så sidder og tænker på, okay, vi kører på 5. måned lige nu, faktisk. Det vil Mm, sige, du har ikke engang været i forløbet i 5, jo, det vil sige, det har du. Jo, lige omkring 5 måneder. Og ja. du lukkede din første kunde efter 2 måneder, og 3 måneder Mm, efter sidder du med 6, snart 7 kunder. ja. Men det skal også lige siges, at jeg faktisk har sagt nej til flere, som jeg ikke følte, jeg kunne hjælpe. Og jeg har også en kunde, jeg har været nødt til at stoppe samarbejdet med, simpelthen fordi det ikke gav mening. Rent tidsmæssigt. Og, altså, så der har været... altså, jeg kunne jo godt have flere, hvis det var, men jeg har valgt sådan at sige, at jeg vil gerne fokusere på de kunder, der gav mest mening, og hvor jeg ligesom virkelig følte, at jeg kunne hjælpe og gøre en Mm-hmm. forskel.
Ja. Ej, hvor fedt. Det er jo klart også, altså klart det smarteste at gøre, eller kan man virkelig hurtigt blive sådan stretched too thin-agtig, altså af arbejdsopgaver, Ja. som måske ikke giver super god mening for forretning. Okay, det æder bare en stærk stillinger. Hvordan, hvis vi lige sådan, fordi nu er vi ligesom gennem processen, hvor stod du hen inden, hvordan i løbet af altså sådan, de sidste par måneder, hvordan har det været og sådan noget, hvor er du nu? Altså hvad er forskellen fra dengang inden du tog forløbet til nu, hvordan ser din hverdag ud den dag i dag? Ja, men min hverdag ser sådan ud, at jeg kan holde min datter mere hjemme, og jeg holder hende som regel hjemme en gang om ugen, hvis jeg kan slippe afsted med det. Nyde tiden med hende, og jeg kan bedre koordinere for eksempel min dag. Jeg kan tage møder om aftenen eksempelvis, og så have eftermiddagen fri med hende. Og jeg kan nogle flere altså, ting sådan med min datter, som er det, der er aller vigtigst for mig, ikke? Og rent økonomisk, så håber jeg jo rigtig meget på, at jeg her hen over sommeren kan komme et sted, hvor jeg har mulighed for at rejse mere ud i verden med hende også i længere tid ad gangen. Og det tror jeg godt på kan lade sig gøre i forhold til, hvis jeg tænker på, hvad der er sket på den her korte tid. Ja, ja, så jeg står et meget bedre sted. Ja, mega fedt. Nu nævnte du også lige det her med, at du over sommeren håber på, at du økonomisk får endnu mere frihed til ligesom at kunne måske tage tingene med under armen og så ud i verden. Man kan sige, nu nævnte du også lige, inden det var, vi smed optagelsen på, at du står over for nogle ret spændende cases endda. Så jeg kan godt forstå, hvis du er ret forhåbningsfuld i forhold til, at det nok godt kommer til at kunne lade sig gøre. Ja, det er nogle mega spændende cases, jeg sådan har i vente. Jeg har også nogle, hvor jeg har aftalt, at vi starter op til august, så jeg kan få det fordelt lidt ud og sådan noget. Og jeg glæder mig helt vildt meget til de cases, også fordi det er noget, der faktisk reelt interesserer mig rigtig meget. De kunder, jeg ligesom har fået i hus der. Så Ja. mega spændende, og jeg synes også, det er mega fedt at faktisk arbejde. Det er faktisk også en vigtig pointe, synes jeg, at jeg synes, det er mega fedt faktisk at arbejde med nogle mennesker, som jeg synes er inspirerende, som jeg synes arbejder med noget, som er helt vildt fedt, og som virkelig interesserer mig, altså sådan oprigtigt, og ligesom kunne hjælpe dem, og også meget med folks mindset, ikke? For jeg tror, jeg var kørt rigtig meget surt i, der hvor jeg arbejdede, at folks mindset var meget, de var meget utilfredse med mange ting, ikke? Mm-hmm. Og de kunne ikke få ferie, når det passede dem, og det kunne ikke være sammenhængende, og de kunne ikke lige få fri til dit og dat og sådan noget. Og det kan jeg virkelig godt forstå, er en stor stressfaktor, og at man er utilfreds med det i sit liv. Men det gør jo også bare noget for sådan hele atmosfæren, ikke? Når folk render og små utilfredse med deres liv, og egentlig bliver ved med at brokke sig, men ikke gøre noget ved det. Og det tror jeg bare også trækker rigtig meget ned, altså trækker en selv ned, uden man egentlig lægger mærke til det. Og så nu være sammen med nogen, som egentlig har store ambitioner, og som elsker deres liv, som er stolte af sig selv, og det de har udrettet. For mig betyder det helt vildt meget, fordi jeg kan mærke, hvor meget det også lyser mig op, og får mig til at drømme endnu mere, og hvor glad det egentlig har gjort mig. Og det synes jeg faktisk er noget af det aller vigtigste i hele den her proces, der er jeg blevet meget mere glad, altså reelt for mit liv, og jeg er meget mere forhåbningsfuld for min fremtid, altså sådan, for jeg ved ikke, hvad det kan blive til, altså den der spænding, og jeg selv styrer det, altså, det afhænger af mig, hvad det bliver til. Det er mig, Totalt der magisk. bestemmer det. Ja, præcis, jeg elsker det, hele det der eventyr i det, ja. Jamen, det er fedt. Ja. Ja. Hvad hedder det? Det er lige præcis det, du nævner, det der med at gå fra at være omgivet af folk, som lidt har sådan lidt negativt mindset, gider ikke rigtig gøre noget ved det, man går og brokker sig, til seriøst at være omgivet af mennesker, som ligesom dig selv bare gerne ligesom vil blive den bedste version af dem selv, vil gå efter deres drømme, og tænker kæmpe stort, og har alle muligheder åbne for dem. Legit, det er faktisk ikke noget, jeg tror, jeg har snakket med nogle af de andre piger om, som jeg har taget de her kald med, men det er så sandt, det du sidder og siger. Det betyder så meget, fordi det giver jo, vi er jo sociale væsener, det giver os så meget det her med de mennesker, vi ligesom omgås, og selvom man er selvstændig og har sin egen virksomhed, jamen, så har man jo stadig en masse sådan, kontakt med andre mennesker. Der er ikke noget, der slår følelsen af at komme ud af et kald med en af sine kunder,
og hvor man har lagt en mega fed plan, og man kan bare mærke, at de er pumped op, fordi de synes, det er fedt, og man selv synes, det er fedt, og man er bare sådan, okay, det bliver skide godt det her. Ja, lige præcis. Jeg elsker, altså for mig betyder det også meget, okay, hvad er det for nogle kunder? Er det faktisk nogen, jeg virkelig godt kan lide at arbejde med, eller er det sådan nogle, jeg tænker, nu skal jeg på kval med kommende. Og det siger jeg også til mine kunder, at det er noget, jeg vægter virkelig højt. Altså, at der er fed energi, og at vi stoler på hinanden, og vi gør det bedste altså for at få hinanden fremad. Altså, det er jo ligesom et samarbejde. Og jeg synes vitterligt, at det er mega fedt, og det gør en kæmpe forskel for mig, kan jeg virkelig mærke. Kæmpe stor forskel. Fedt. Også bare det der med, hvad var det nu, jeg vil sige? Nu tabte jeg lige tråden, men generelt også at se, hvor folk, de ligesom, nu kan jeg huske det, at folk arbejder med folk, der er længere end mig. Altså sådan, det elsker jeg. Sådan at se, okay, hvor er de, hvad har de gjort? Altså sådan at lære. Jeg elsker at lære, jeg er mega nysgerrig. Og jeg stiller rigtig mange spørgsmål. Kan du også spørge Mathilde om? Jeg har altid mange spørgsmål, ikke? Det skal man sgu. Det er sådan, man lærer bedst. Ja, præcis. Men jeg synes, det er sindssygt fedt at lære. Altså at udvikle mig på nogle ting, og det har jeg altid godt kunne lide. Og netop derfor, at det her er så fedt. Fordi der er ikke nogen begrænsninger. Jeg kan lære det, jeg vil. Jeg kan blive dygtig til det, jeg vil. Hvis jeg gerne vil være det. Og det, ikke? Ej, hvor fedt. Seriøst, det gør mig helt glad i sjælen at høre, at du siger sådan, du er blevet mere glad, og synes, det er så fedt, fordi det er jo, det er jo derfor, jeg laver det, jeg laver, fordi jeg selv ved, hvordan den følelse føles, og det med at kunne give det videre, det er så givende. Det er det, jeg står op hver morgen for at få lov til at gøre, så det synes jeg sgu er fedt. Jelena, hvor havde du været henne, hvis du ikke havde taget den beslutning at tage på mit forløb? Hvor havde du så været henne i dag? Ja, hvor havde jeg været henne? Højst sandsynligt på en kommune et sted. Egentlig var min plan jo at være socialrådgiver og arbejde med børn og unge, hvilket jeg også synes er rigtig spændende. Og altså, det er ikke et dårligt arbejde, men jeg vil være mere begrænset. Jeg vil ikke kunne styre min tid helt selv på samme måde. Jeg vil ikke selv kunne styre min arbejdsbyrde. Jeg vil bare få nogle sager, og så var det ligesom det, jeg skulle. Jeg vil heller ikke selv kunne styre på samme måde, om det var nogen, jeg havde lyst til at arbejde med. Altså, det blev jo bare givet. Og ja, også bare selv, jeg kan træffe mine egne beslutninger, for det kan du ikke i rigtig mange fag, især sådan som socialrådgiverfaget, der er ofte, hvor man sidder og tænker, okay, jeg vil rigtig gerne hjælpe den her familie med det og det, men du bestemmer ikke selv, hvem du kan hjælpe, og hvor meget du kan hjælpe. Hvor det her, jeg kan godt lide at hjælpe mennesker generelt, og det gør man jo også i det her, og der er rigtig mange paralleller, man ligesom kan trække til det, synes jeg. Men selvfølgelig er det hjælp på en anden måde. Men jeg kan jo selv styre mit liv, altså. Og det synes jeg bare er mega rart. Ja. Ej, fedt. Fedt. Jelena, hvis der sidder nogen nu og ser med, fordi det gør der helt sikkert, som har overvejet at købe forløbet og tænkt, Emilie, hvad er hun for en? Kan det nu passe, det hun siger? Ligesom du selv sad og tænkte, ja, til at starte med. Hvad vil du sige til dem, der sidder og tænker, skal jeg ikke? Jeg vil sige, at man i hvert fald skal rigtig meget opveje med sig selv, om man gerne vil lægge arbejdet i det. Altså, fordi jeg synes ikke, det giver mening, at man melder sig til noget, og så man ikke arbejder for det, fordi så bliver det bare et nederlag. Og så kan man jo godt hurtigt miste gejsten for det, ikke? Så jeg synes, at man skal gøre op med sig selv, okay, er det noget, jeg virkelig gerne vil, og ligesom spørge sig selv om, hvad er det egentlig, jeg gerne vil opnå, og kan det her føre mig dertil? Og hvis det kan det, og man er villig til at lægge energi i det, så synes jeg helt sikkert, at man skal gøre det. Og jeg synes også bare helt sikkert, at man skal blive ved, og selvom man tænker, jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre. Fordi jeg kan da også stadig nogle gange i dag tænke, jeg ved ikke, om de mål, jeg drømmer om, kan lade sig gøre. Og sådan tænker de fleste selvstændige, som er et rigtig fedt sted nu, har jeg jo erfaret. Så jeg synes bare, at man skal kæmpe for det. Og så lige pludselig, altså hvis man bliver ved, så skal det nok give mening, altså det hele. Og man skal nok nå dertil. Det kræver bare, at man putter energi i det. Og det vil jeg sige, det er det allervigtigste, at man er indstillet på, at
du ikke bare melder dig til forløb, og så ligger du derinde på sofaen, og så ruller det hele bare ind af sig selv, fordi det gør det ikke. Mm. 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 Okay, vise ord fra Elena. Mega fedt. Det er så sandt. Jeg kunne ikke have sagt det bedre selv. Mm. Fremtidsplaner, Elena. Nu nævnte du selv, du kunne godt tænke dig at skulle rejse lidt mere og sådan ting. Hvordan ser fremtiden ud for dig? Jamen, fremtiden ser ud for mig, at jeg har de her kunder, som jeg skal have opstartet her hen over sommeren og sådan nogle ting, og så håber jeg på, at jeg kan komme endnu mere ind i den niche, som egentlig interesserer mig allermest, og køre det mere eller det, og så på sigt vil jeg jo rigtig gerne opbygge et team til at have under mig, som jeg ligesom også kan hjælpe med at komme i gang, ligesom som du også har hjulpet folk med at komme i gang, fordi det er jo også noget, jeg synes er rigtig givende, at hjælpe folk i en bedre retning. Og så håber jeg, at, det skal lade sig gøre, at jeg kan komme mere ud og rejse med min datter, og vi kan komme rundt og besøge familie og alt det her, og stadig kunne leve, når vi kommer hjem og have penge på kontoen, ikke? Ja. Ja, Ej, og hvor mere fedt. tid, ikke? Ja, Med mere tid. ja. Ej, hvor fedt, Jelena. Jamen, jeg skulle sige, at fremtiden ser jo rigtig, rigtig lys, og du er i hvert fald rigtig, rigtig godt på vej. Jeg tænker, du skal bare blive ved med sådan set at gøre det, du gør, fordi du gør helt sikkert Ja. noget rigtigt. Ja. Så mega, mega fedt. Lige sådan her på falderebet, inden det er, at vi slutter. Et godt råd eller to til dem, der sidder og ser med. Nogen, der sidder måske i en lignende situation, som du gjorde, inden det var, du tog forløbet. Har du et godt råd at give med? Ja, jeg har mange gode råd, tror jeg. Ja. Ja, hvad vil et godt råd være? Altså, jeg tænker, at et godt råd er rigtig meget og sådan at stille det op for dig selv. Sådan, hvor er du nu? Og hvordan har du det i den situation, du er nu? Hvor vil du gerne hen? Og hvilken følelse er det, du gerne vil stå op med om morgenen? Og hvad kan få dig derhen? Og når man ligesom har reflekteret over det og fundet ud af, hvad det er, der kan gøre det, også selvom man måske tænker, det kan jeg ikke, så gå efter det, fordi det kan du helt sikkert godt. Der er helt sikkert masser af ting, du godt kan, som du tænker, at du ikke kan opnå. Ja, så Mm. det er egentlig rigtig meget det, jeg også siger til mig selv. At jeg har Ja, opnået ting før i mit liv, som jeg troede ikke kunne lade sig gøre. Men det kan det altså godt langt hen ad vejen, hvis man lægger lige præcis. tid og energi i det. Lige præcis, hvis man virkelig prøver og bruger den hjælp, der er omkring en også, jamen så hvorfor skulle det kunne lade sig gøre for nogen, hvis det så ikke kan for dig? Det er mega fedt, den måde, du har brugt sådan din logiske sans til at sige, jamen jeg har også gjort ting førend, som jeg ikke anede, om jeg kunne, men så endte det jo Ja, med at lykkes alligevel, så hvorfor skulle det her ikke også kunne lykkes? Det er mega, ja. mega fedt, og Ja, sindssygt, noget jeg sindssygt godt faktisk råd. det er faktisk også et godt råd. Altså, motion, sport, det er mega, mega vigtigt. Altså, det er noget, som har hjulpet mig helt vildt. Det der med at gå op i og røre min krop. Fordi når jeg har været stresset og presset og alt det, så det der med at komme ud og røre min krop lidt, så har jeg fået en helt anden indstilling til det. Været meget mere positiv omkring det, hvis jeg følte, det her, det kan jeg bare ikke. Kom ud og røre dig, og så bagefter så kommer man hjem og tænker, det kan man godt, og du har nok højst sandsynligt fået et par idéer til, hvordan du kan gøre noget anderledes, hvordan du kan justere på noget, hvordan du kan komme fremad. Og det ændrer bare hele ens mindset at gøre det her. Det er mega vigtigt. Og så igen, søvn, det er også noget, som jeg har prioriteret i mange år rigtig meget, og jeg kan tydeligt mærke det på mig selv, om jeg har sovet godt, eller om jeg ikke har sovet godt. Og nogle gange med et lille barn, så er du ikke selv herre over din søvn, men de fleste dage er jeg og sørger for at gå i seng til en ordentlig tid, sådan så at jeg er frisk, sådan så jeg kan tænke mere klart, mere positivt, og faktisk have energi. Og hvis man tænker, at man ikke er særlig god til sport, så kan du helt sikkert også blive det. Fordi jeg startede med at løbe i 2020, fordi at der ligesom var nedlukning i fitnesscenterne, og jeg tænkte, fuck, det her det er det værste form for sport ever. Men jeg blev ved, og jeg fandt faktisk ud af, at jeg også har astma. Og alligevel, så var jeg, det endnu mere, da jeg fandt ud af, at jeg havde astma, så var jeg sådan, så skal jeg i hvert fald bare blive rigtig god til det, ikke? Og alligevel, så nu er jeg et sted, altså rent løbemæssigt, hvor jeg faktisk er virkelig god til at løbe
og jeg startede fra 0. Og det tænker jeg rigtig tit på. At da jeg satte de løbsko på, så tænkte jeg kan aldrig opnå den her pace, som jeg så andre opnå. Men nu løber jeg faktisk en del hurtigere, end det jeg tænkte dengang, jeg ikke kunne opnå. Ja. Og det er også sådan noget, der motiverer mig helt vildt, og som jeg synes er mega vigtigt at implementere altså, i sin Jamen hverdag. det er, jeg har lyst til at sige, det er det sgu da også, Ja, og det her med, altså det er jo et klasse eksempel på en ting mere, hvor du tænker, det kan jeg fandme ikke, ja, og så viser du dig selv, det kan jeg fandme godt. ja, Det er virkelig, altså sindssygt stærkt, fordi kæft, hvor er der mange, der bare, du ved, altså sidder fast i den der tanke med, det kan jeg ikke, og der er du så tydeligvis typen, der siger, der er der sgu ikke nogen, eller det skal hjernen her ikke fortælle mig, at jeg ikke kan, nu ja, beviser jeg den forkert, ikke? ja. Så stærkt, Ja, mand. jeg siger altid til mig selv, at det er jo bare et mind game. Altså, det er jo det er. Det er jo ikke, fordi min krop ikke kan løbe stærkere. Det er jo ikke, fordi at jeg ikke kan blive færdig med den her uddannelse, eller den her opgave, eller jeg ikke kan få et stort firma. Det er jo, fordi jeg bilder mig selv ind, at jeg ikke kan. Lige præcis. Det er noget, jeg tænker rigtig meget over. Også til hverdag. Også med hverdagsting. Ja. Altså, Stærkt, men du har ret i rigtig meget, det er et mindgame. Det er mindset rigtig langt hen ad vejen. Det er ikke mm, mindset, der kommer til at give en resultaterne, men det er det, der kommer til at gøre, at man kommer til at gøre de ting, som giver en resultaterne. Så ja, lige præcis. sindssygt godt fanget, mand. Det viser også noget om, altså, jeg skulle til at sige, hvor langt du er i processen, og hvor bevidst du er blevet i hele den her proces. Mega stærkt, Jelena. Altså, jeg skulle til at sige, jeg har sådan set ikke mere. Jeg føler, at vi har været mega godt rundt omkring rigtig mange ting. Jeg tror, jeg vil sige tusind tak, fordi du havde lyst til at sidde og have den her snak med mig, og dele lidt ud omkring din rejse, fordi kæft, hvor tror jeg, der er mange piger, der lige nu sidder og føler sig inspireret, og måske godt kan se noget af sig selv i dig. Det håber jeg i hvert fald. Altså, hvis det bare kan hjælpe en, så har det jo været det hele værd, kan man sige. Så Ja, lige ja, præcis. mega fedt, og mega fedt, du hjælper de her kvinder og piger til ligesom at komme videre med deres liv, eller opbygge noget, de har drømt om længe, ikke? Ja, det er Det, så fedt. Det er så fedt, og det er sådan en fed vibe, der skabes, det her med at kunne se, okay, shit, nu sker der noget, det kan faktisk godt lade sig gøre. Det er det, jeg lever højt på, skulle jeg til at sige. ja, Men det, tusind tak for det, Jelena. Ha' en totalt dejlig dag. jo, tak i lige måde.